Det er væk fra videre. Det må man gerne. Ja. Men det er lidt blødt med hårdt, det må jeg ikke. Det er vi andre også. Det er. Men som sagt, så har vi og mig prøvet 2 drenge sammen, 2 rigtig gode og ordentlige drenge. Hvordan de er blevet det, er jo fattigt. Men bortset fra det, så er det er nok omgivelsen, der er med til at gøre det også. Og jeg er ikke for venner. Jeg er glad for at have jer som venner, og så behøver jeg ikke at have fjender. Og i særdeleshed, så har vi jo 2, der skiller sig fuldstændig ud. Det er til at have. Og de har jo været som forældre for vores børn også. Og det er fortsat med. Ja, vi bliver ved med at have vores forhold. Vi kan godt gange med det være lidt uenige og snakke lidt højt. Måske nogle af de der, vi råber. Men nogen skal jo nødt til at tage højt for at få ordene frem, og andre ikke. Men jeg vil gerne takke, og jeg vil også sige, at så er det ligesom for at rende igennem, hvem der er med. Her i dag, så vil jeg hurtigt lige sige, at det første bord dernede i vinduet, det er tilbage i min familie. Det var en børnebog på 13, og min søster, det er den eneste, jeg har tilbage. Men så har vi et godt forhold, og det er dejligt. Og den unge dame, der sidder over for min søster, det er min ældste søsters, hele søsters mindste datter. Nu er det, der er på Sjælland. Yngste. Ja. Yngste, ikke mindst. Jeg sagde også yngste. Og næste bord, der har vi jo Kølle, som de fleste kender. Leif fra Nette, som jeg har arbejdet for i 7 år. På Industrihotellet i Vig, og have en god tid dernede. Og næste bord, vi kommer til, det er Helle Flemming, og det er Hans og Thomsen. Og Thomsen er også Preben. Det er nogle af Vivis tidligere arbejdskollegaer. En af dem. Hun er ikke med i dag, men de 2 andre, de vil gerne være med, og det er jo dejligt. Helle, det er efterskole. Helle, det er efterskole. Vi har faktisk boet sammen før. Ja, June var Vi har faktisk boet sammen. June, ja. Han nåede jo heller ikke for snart færdig. Men det var da også på godt ord. Ja, jeg husker. Og det næste bord, vi har hernede i Rødmandsborg, det er så nogle rejsevenner, nogle af dem, og Leif og Dorit er nogle. Leif har været meget nær gang, har boet i Bækkersbro, nu er han så emigreret til Ulfborg. Det kan man også se, at hans kender. Med, og så har vi bord her, der har vi Leif og Nette, så er det min billiard-kollega, jeg har dernede. Og hvis vi går op her, så har vi Line og Bent og Ejner og Birgit, som vi er til onsdagsklubben med, når der er noget i anlægget. Og ellers andre selskabelige lejligheder er sammen. Og det næste bord har vi Bent og Lotte. Bent, han er nordjyde, og det er hele bordet faktisk. Ja, det er nordjyde alle sammen, eller Vennebord. Og Bent har været skoleleder i Møborg, og derigennem har vi haft en hel del med dem at gøre, fordi han har været lærer på den skole, jeg har gået i som barn. Kjeld og Mogens, det er nogen, jeg har haft kontakt med, siden jeg var 5-6 år eller sådan noget. Var det ikke sådan, det var? Sådan noget i den stil. Og det bord, vi har siddet her foran, det er det, vi kalder vores sygeplejerskebord. Det er farlige, ja. Ja, det er de farlige. Men det er sjovt. De er både sjove og farlige, og det er vi glade for. Og vi har heroppe ved fjernsynet, fladskærmen der har vi Vivis familie, moster og onkler. Så er det vist nævnt, og hendes mor er der også. Og har vi særligt en rapporteringsstue, der har vi et bordfodbold med fælder, som siger til og så mine arbejdskollegaer. Og mine arbejdskollegaer, de vil betale det hernede, og når de sådan er praktiske ting, så er der en, der går bag med barnet og skal selv for det hele leveret hernede, så vi har styr på, hvad der kommer ud. Og der
nogle gange. Men du er altid den i vores familie, som står fast på jorden, uanset hvad der sker omkring dig. Og det er stor tryghed for os, at der er ingenting, der kan vælte dig. Du ser aldrig sort på tingene, men ser altid muligheder og glæder. En stor og god egenskab ved dig. Den kan du ofte have brug for at praktisere og give lidt videre af til din kone, så godt vi ikke er ens hans. Men nogle gange, så kan jeg faktisk godt tænke mig, at vi var bare lige lidt mere ens. Jeg er jo planlæggertype, og det er du bare slet af Hans. Og det sidste eksempel, det var, at vi skulle på tur til Ribe her i forbindelse med Hansens fødselsdag, og jeg havde planlagt alt. Og før vi kunne nå det planlagt, så skulle vi køre hjemmefra 9:30. Men pludselig onsdag, så er Hans været forbi Nordsmark. Han har købt nyt tøj, det vil han have til i dag. Og mor, hun sagde lige så stolt, endelig så er Hans ved at blive voksen. Han er selv været ude og købe tøj. Og i det der lå ligesom det der, nu skal du gå hjem og blande dig for det bytte. Hun sagde det, men jeg ved, det var det, hun mente. Men da jeg så kom hjem og så det tøj, så kunne jeg se, at Hans, det havde du faktisk gav i forvejen. Og så torsdag aften, du kom hjem fra arbejde kl. 10, så må vi til at gå i gang med hele klædeskab. Hans havde bare have 3 skjorter og 2 bukser, så kunne han finde ud af, hvorfor noget det passede sammen. Så vi fik ryddet op i klædeskabet og nok færdig ved 12-tiden. Og det var så pakket til genbrug, så der var det over flere gange. Men du fik lov til at beholde en enkelt par af de bukser, du har købt. Og så var vi forbi Nordsmark igen fredag, og det kunne så først være, når han åbnede kl. 10. Og det hele det skred fuldstændig. Og som far så søn, så skulle Christian have hjælp til en ansøgning, han skulle sende til Lissabon. Og det skulle også ske lige før jeg skulle have dør, så mit blodtryk, det var helt op i de røde felter i somtagerne, vi skal afsted, Hans. Og altid så er det faktisk mig, der får skylden i familien. Nej, du kunne nok ikke blive færdig, og du står som de uskyldige lam. Nå, men vi nåede Hotel Dagmar, lige inden at vi skulle spise, og de var lige ved at ringe til os, de kunne forstå, at vi blev af. Og jeg havde regnet med, at vi skulle stille og roligt møde ind på hotel og booke ind, og måske få en lille glas vin, inden vi skulle spise. Men i samvær med Hans, så kan alting ændres. Og så er du stadigvæk arbejdsom, Hans. Du skal helst være i gang fra morgen til aften. Du skal ud blandt mennesker. Og har du en fridag, så bliver det heller kort til at slappe af. Du får banket nogen sammen til en frokost og sild og snaps og det hele. Du ringer sammen til mig på arbejde. Jeg tænker, der er en kæmpe fest hjemme. Der bliver råbt og snakket. Og snaps, det er jo de gudedrik, Hans. Det kan hjælpe på alt, siger du. Det er noget med, at du har det med for din barndom. Der brugte man ikke medicin i det nordjyske. Der brugte man snaps. Men Hans, tak for de mange år, du har været en del af mit liv. Det har haft stor betydning. Og så håber jeg fremad at få rigtig mange gode oplevelser og tider sammen. Og jeg ved også, det er rigtig stort for dig. På din fødselsdag, der fik du en sms fra din ældste søn i Australien, og den sluttede af med, du er den bedste. Og den erkendelse, den fortjener du også, Hans. Du har passet dine drenge til UG. Nu da du er blevet lidt ældre, så synes jeg, at vi godt kunne synge en af de sange, som der blev lavet til det for flere år siden. Fordi jeg tænker, at der er nogle af dem, der er med, der også har alderen. Og jeg ved, ældre mennesker, de kan godt lide gentagelser. Og så er der blevet lavet rigtig mange sjove sange til dig. Og vi har vores egen forfattergudinde, Jonna, i familien. Jeg ved også, at hun går ind på genbrug. Så det passer altså fint, at vi lige skal synge den igen. Så det håber jeg jo hjælpe med. Tillykke, Hans. Så er lidt vildere vås og rundt og alt det der jo. Men så er begyndt så er det gode at kigge lidt rundt omkring, om du skulle være en ungkarl til stag. Ja, der er sgu ikke mange fingre deroppe. Nej, der er ingen, der er vildt med mig, kan jeg godt sige, at der mand. Nå, det kan være, at vi har noget heroppe på hjørnet. Kan I ikke blive enige? I er da lige fra med
sådan, så giv der lige levernummer til mig. Ja, så ringer jeg tilbage. Ja, men det er jo det, jeg tænkte, hvad er der i fager her i dag, sådan med stadige mennesker? Ja. Jamen, der er der nogen, der melder sig, så kan jeg sige, at der er liste lige lidt dernede. Goddag. Goddag. Nå, det er bare attenter og sådan noget. Ja, jamen her kan der hænge bag, jeg tror jeg. Men lige med I bare, I to deroppe. Har I pot med, eller hvad? Nå, ja. Goddag. Goddag. Jamen, det skulle da jo aldrig være hat. Jamen, goddag, Hans. Og tillykke med fødselsdag. Jamen, er det en rigtig, jeg er kommet til? Det ved jeg. Hvem skal du til? Jeg tror, det kunne nu se ud som jeg er 60. Men ham også møde, han skulle da blive 70. Jamen, han er god. Nå, han er smuk. Ja. Så besøger jeg det. Ja, det er godt nok. Ja. Ved du hvad, han så en masse dejlige mennesker, du har samlet. Ja, de kom helt af sig selv. Gjorde de? Ja, De skulle bare have en brød, så kom de. ja, men de hører nok til den type, som mig er. Gratis mad, det er jo alles livret. Det er rigtigt, det er, at der... Har du selv lavet mad til det her i dag, eller har du folkegod? Ja, folkegod. Du har folkegod, ja. Jeg snakker bare, så har folk til det grove. Når du snakker? Ja. Nå, ja, det var jeg jo så også lidt. Men det er jo det, jeg tænkte, det er jo også rart nok at have folkegod til i dag. Det er dejligt. Og du kan jo godt selv have høre. Jo, jamen jeg siger ikke ringer. Når de her ringer, de laver også til den rigtige dag. Jo, ja, fordi det er så dumt det der, når man leverer en dag for tidlig. Jeg ser det derinde. så skal jeg jo folk hjem, jo. Ja, det er sgu det, jeg kalder en orm, eller... Jeg har aldrig kendt bag, nej. Det kom jo jomfruen om igen. Nå, ja, nu tror jeg lige... Har du kendt dem? Nej, det er lige sådan, det er. Men de er hele skolen nu. Er de det? Jamen, så kommer til det. Jamen, ellers så kunne jeg da godt tænke mig at få Malle ved fra der, hvis Ja, jamen, det gør jeg. Det siger jeg bare til. Får med telefonen. Og kunne vente statssko og rigtige uge og så. Ja, det er så lige. Jeg skærer sådan forkert lidt. Nej. Jeg kan høre, du har også set Claus Holm i dag. Og Claus Holm? Ja, i fjernsynet. Nej. Han lavede kylotte i dag. Gør han? Ja, så skulle jeg skære lige. Og han skar på 2 måder, og han viste den forkerte. Nej. Nå, ja, der lærer du sgu noget Det gør jeg, ja. Du ved godt, at man kan lære, så længe man lever. Ja, men det er nemlig rigtigt. Jeg har også tænkt og tit så til mig selv, Viola, du kan lige så godt lære at løbe alene, der er ingen, der har det. Er det ikke det? Nej, nu har det jeg ved at gå ud her om en år, men jeg har jo selvfølgelig et par stykker. Ja. Og jeg vil nok med om at sige, de 2 deroppe kan du overhovedet ikke få søndag imod. Jamen, dem har jeg kendt så længe, så jeg ved. Nå, den stod du indenfor. Ja, det gør du. Det gør du. Ja, men der tør du godt være sådan lidt, der er lidt vildbasse, sådan, når du kommer til at svæve på ferie. Har du hørt, ja, der stadigvæk har traume over, at du så springer i og wet bare i Wii underbog. Nu lol, min tjus. Hvorfor var du galt i det? Tjus, du er ikke Altså, ved du hvad? Underbukser, det var uden gyld. Så der var ikke noget med at regne. Nå. Nej, det er da også nok sagt. Jeg ved godt, man siger bøf ud, for det ikke over. Det kunne jeg sgu selv blive ret, for vi stævner på. Nej, hvor er I godt nok søger, da vi får det bord med også. Ja, der er ikke nogen kold her, jeg skal have over list. Nej, det er en, han siger, skulle det godt nok ryste, når jeg overhovedet med. Ja, det er mig, det er. Jo. Det er lige ham der. Det er den, så der ryster overhovedet, så du kan godt komme med til bare lige om lidt, så det kan træde. Ja.
det, det kan jeg da sige. Men jeg tænkte så, hvad så med alle dem der røde sæl, der lever hjemme ved det sådan i dag, og alle de andre dage, lever de bare i fred og ro? De er blanke. De er blevet blanke. Har du lavet alt det, hun skrev til, du skulle lave? Ja. Nej, ved du er en dygtig mand, hun er din kone. De Jamen, lader det er sig også rigtigt. hilse så. Ja, det kan du godt. Jeg vil sige, det passer, men man kan godt glemme, når man er 70. Vi hænger bare Ormstedstavn, vi kan ikke ligge mere. Nå. Så kan du så nok, du praler lidt. Jo, altså. Hvad mener du med det? Nu er der så ved noget, man sagde. Hvis hun hænger dem over opslagstavn, så kan jeg ikke se, når ikke de lever på. Nej, det er også rigtigt. Men altså, sådan en mand kunne jeg også godt tænke, hvis jeg sådan lige smide nogle sæler her og der, så blev der støvsuger, og der blev alt det hele. Og jeg har jo sådan et folk nu. Og hvad skal gå? Ja, det er da også gerne gjort. Ja. For langt. Men jeg tager af 800 kvadratmeter. 800 kvadrat? Nej, under 100 kvadratmeter. Nå, under 100 er til os Ja, også 100 kvadratmeter. Det er jo sgu lige... Ja, ved jeg dog, hva'? Ja, der kan der nu ikke forstå også, at jeg hører med dem røde sæl, men jeg hører det også sådan, når du står over sidelinjen til en sportskamp. Ja. Så har du prøvet både at få den røde og den gule kom, ja? Den har fået den anden sted. Ja. Jeg tror så måske nok lige, at det er lidt usportsligt sådan at stå og råbe. Jeg har aldrig været usportslig. Nej. Jeg er en meget stor sportsmand. Ja, det kan sgu da nok sige, når du kører far ud ved sidelænden. Ja. Eller nok så. Ja, så er jeg så heldig, at jeg er lidt farveblind, så det er ikke godt heldig for. Nej, det kan jo selvfølgelig have til fordel. Det er da fuldstændig rigtigt, men jeg har da også hørt, når du skal spille spil sammen med nogen, så blander du det altid og svarer helst din Ja, så kan jeg ikke spille sammen med dem, hvis jeg må blande mig. Kan du af? Nej, for hvis ikke de kan, så vil jeg gerne hjælpe. Jo, men altså prøv nu lige, det er jo alle, der er så quick i pære åbenbart, som du er. Men du skal da lige have tid til at tænke over. Jeg kan ikke sidde halv dag og vente og spille. Ja, det tror jeg da godt, du ser på dig. Nej, det var da godt, du ser i parkeringskilden, der blev lukket ind der. Ja, der kunne du have sat et stykke ting, hvis jeg jo sådan på en søster, der kunne få nu godt lukke det ud. Det er ikke sat. Parkeringskilt, det kan jeg ikke huske på det. Nej, det er jo noget. Jeg skal ikke fortælle mere. Nej, det synes jeg ikke. Nej, jeg synes ikke, du skal hænge mig med ud. Nej, det tror jeg så heller. Nu kan du lige få lov til at spekulere. Ja, det gør jeg. Jeg skal lige op og Det er lidt noget andet. kigge til de her dejlige mandfolk heroppe. Ja, Nu er det lut, der er luk. Kom, lort, ja. Han er væk, den Jan. Han er sgu smut. Jeg var hurtigt, jeg skal lige love for. Nej, så er det jo plads til os, så har jeg jo sådan en standby her lige også til, at han siger, det er jo et for børn op, vel? Nej, for søren. Også han er godt nok vild ham heroppe. Og delen af os der. Når du kan lide min sko, kan jeg sige, og der. Hallo? Det er der snart, det her. Ja, slips. Du kan lide min sko, kan jeg sige. Nu stod de sig godt ude. Ja, denne melskøn går godt i, det kan jeg fortælle dig. Og man kan danse i, og man kan gøre ved jo. Ja, men det er vildt. Jeg er fascineret over de her strømmer. Ja, men dem får du. Kan du ikke sælge dem til? Kan du ikke sælge dem til min kone? Jeg får en kjole, der har sådan nogle pletter. Hold. Ja, det er så tæt. Men også. Ja, kjole og strømmer, der passer sammen. får du altså af. Nej, Det er nemt, fordi jeg har tænkt over, der er næste løve der, også der har jeg hørt, nu siger jeg ud til sådan, at han store held med det her i dag, jo. Ham der opført, det var lidt farligt fra start. Det er også sådan, at du er ret klap her. Ej, til ham er han generet. Ja, det er. Nogen han vil
Han vil gerne klart. Han valgte, nå, det er noget, han generelt gør. Nå, ja, gudskelov, der blev helt ret. Jamen, det kan han aldrig vide. Nej, det kan han jo aldrig vide. Nej, men det er jo det, jeg tænkte over det med det strømpe her, det får du altså selv, fordi jeg har tænkt over, den jo løv. Ja. Ja, der er lige sådan swing omkring web. Ja, det er en god idé. Til Candy Spire. Ja. Får vi ikke have det fint i eller andet der? Ellers vil vi hjælpe dig da. Vel? Ja, det vil jeg gerne. Ja, fordi jeg synes, det er så træls, at den her så Han er også en handkat. Og nu tror jeg altså godt nok, vi ålhus til at samle sig sammen, og så komme herfra. Jamen, jeg synes, Hans, det begynder sådan at snappe sammen. Nej, men ved I hvad, jeg tror, at der er for det uge er nu. Jamen, ja, og så, tak for besøg. ja, og så vil jeg det jo stedet fortsat en rigtig, rigtig god dag med alle de her dejlige gæster. Så er man også selv bøvl med at udvælge. Nå, det er ret sådan, de er Ja, udvalgt. det er sådan noget med audiens, det tager sådan lidt tid. Ja, så kan jeg også sige det. Og så når jeg er ved at færdig, så overtager konen. Nå. Er det når du lever langs? Er det alt for mange? Nej. Det er fordi, jeg arbejder bedst først på dagen, hun arbejder bedst sidst på dagen. Sådan er det Så jo først. jeg laver oplæg, og hun gør færdig. Jamen, sådan er det jo først, du er. Så fungerer det godt. Så fungerer det jo ganske udmærket. Jamen, det gør da. Men ved du hvad, nu når hun tager over, og så er det, jeg kommer til at tænke, nu skal du jo sådan Google og gøre dig stærk mand og være voldsom også, far. Jeg hører, du går til at ødelægge alting. Ja, men du ved godt, når du sådan står og skal have noget, du skal stå sådan helt op og smide den i under trænet, så går trænet også i stykker. Jeg gør det. Jo, problemet er, dem der har gjort det, det var sådan nogle, der var sådan nogle små tynde nogle, jeg har til at hjælpe mig. Nå. Ja, jo, jeg kræfter til at smide Nå, nej, altså den med lov for, at du har svar over tiltag. Ja, altså, men det er det jo, jeg har Ja, men jeg er da også glad ved at sige, at du går bag i åren i nogen, der faktisk også, det er lidt fejl, sådan når du har læst sagbuk eller omvendt eller sav. Det er ved at i hvert fald i kuren, hun er så glad ved, at du har fået en sagbuk. Det er sådan mere stikkeløver. Ja, sikkert. Det er ikke så spændende. Nej, men det er da gudskelov for, at du går bag armen nu. Ja. Det er da selv, når du smiler sådan rundt med og bærer Så går det stærkt. rundt og bukser, og så skal jeg lige lov for, at du bare kører der. Men hvad med de her dejlige børn, I har, dem kunne jeg da også godt, jamen der må da være lidt helt unge mennesker her. Ja, da. Nå. Den store, han er i Australien. Nej, Jo. det var da helt hyggeligt, hvis vi kunne have taget der over en tur. Ja, Så det kunne være fint. ja, det kunne da være så hyggeligt. Det tager lidt mere end 1 dag. Ja, men Det var vi planlagt os ud af. Og glemte for at vide, dengang han tager bad i de hvide underbukser, så blev de jo gennemsigtige. Det Det er er der jo. traumerne kom til de unge. Nej, det er jo de gennemsev til os. Ja, så kan jeg sgu da vel lige med, om der er jo gylballet. Han rejser sig op, og de andre, de sætter sig ned. Så kan vi se, hvem han er. Han ligger nede. Hurra! Så skal han lage. Hurra! Han skal leve. Han skal leve. Han skal leve. Tak for os, Leo.
Det må være den hårde kerne, der er tilbage her. Ja, det må det være. Ja. Det er dem, der ikke vil gå, de vil have en pølse. Vil de have en pølse? Ja, en lille bøl. Det har vi ikke. Nej, det har vi. Vi har ikke noget, der er småt. Så tager vi en Så det er gruse. filmer. Ja. Vi skal lige have... Den går godt lige i dag. Ja. I smug os.